Hej alle sammen, og velkommen til den her video, og velkommen til min kanal. Hvis I kender mig i forvejen, så hedder jeg Anders Theodor, og jeg er lige nu bosat i Paris, jeg er altså lige flyttet til. Så hvis I gør det i forvejen, så hop ned og abonner, så der I kan følge med min rejse her i Paris og få en masse fransk indhold. Men ellers så bliver det bare en rigtig dejlig vlog. Og jeg drikker te, fordi jeg har ikke mere kaffe herhjemme. Det er lidt deprimerende. Det første jeg tænker lige, vi skal gå i gang med, det er at gøre os klar, så da vi kommer ud af døren. Jeg har faktisk også ligget syg i 2 dage nu, så jeg har faktisk bare ligget under min dyne og har derfor ikke været udenfor. Lad os gå i gang med at gøre os klar. Efter min lille danseshow, jeg lige har haft mig, så skal jeg bare lige sætte mit hår en gang. Jeg skal bare lige bruge spejl. Og i dag, du har 2 totter foran her. Jeg er virkelig dårlig til at lave de her totter her. Der er sådan nogle søde små totter, sådan her. Og så kan jeg bare godt lige at bruge min børste her. Den er fra Denman. Den er virkelig god, og den har jeg brugt i noget tid nu, og har virkelig elsket den. Fyre noget Maria Nila Extreme Spray. Jeg bruger altid Maria Nila styling produkter. Både hårspray, men også dry shampoo. Den her, den behøver ikke at være helt 100% perfekt. Der er forresten også Paris Fashion Week i den her uge her i Paris. Og det her gør jeg egentlig bare, for at de ikke ser så fedt ud. Cute! Det sidste, vi bare lige skal have på, det er en jakke, og så er det nogle solbriller. Og en lille lipgloss, kan jeg godt mærke. Så det vil jeg lige gøre, og så skal vi ud af døren. Så går turen ned fra 6. etage uden en elevator. Det er de her små trapper, jeg lige skal ned ad, så jeg skal også lige fokusere på, hvor jeg går henne. Gud, det er lidt halvkoldt i dag, kan jeg godt mærke. It's cold in Paris today. Prøv lige at se en cute lille opgang, jeg som bor i. Så er der sådan en kæmpe spejl, som lige kan tjekke, hvordan man lige ser ud, inden man går ud af døren. Til yderverdenen herude. Jeg tror faktisk slet ikke helt, at jeg har fortalt jer om, hvad jeg faktisk skal i dag. I dag, der tænker jeg at være lidt kulturel i egen by. Tag på et museum, som jeg faktisk altid gerne vil have været på. Hello her. Så i dag, der skal vi altså hen på Musée d'Orsay. Vi lige nu indtil den 22. januar har en udstilling med Edvard Munch. Og hvis I ikke kender til Edvard Munch, og hvis I ikke har hørt efter i jeres historietimer eller jeres dansktimer, så er det altså Edvard Munch, som der har malet skriddet. Og hvis I selv ikke kender skriddet, så kommer lige et billede op af ham her. Og jeg håber lidt, at han er der. Krydser i hvert fald mine fingre meget hårdt på det. Det gode ved at tage på museum her i Paris, det er faktisk, at det er gratis mellem folk, der er 18 og 25. Så jeg får det gratis. Woo! Det ligger heldigvis lige ved siden af mig herhenne, så jeg skal bare lige rundt om hjørnet, og så er der faktisk næsten veldig kulturel. Og her er det bare fucking fedt. Hen til Musée d'Orsay. Jeg er nu kommet ind på Musée d'Orsay. Tror jeg i hvert fald, man siger det sådan. Museer decideret er jo steder med virkelig dårligt lys, fordi der er altid lys over, hvad hedder det, de der skulpturer der. Så jeg prøver lige at få så godt lys i den her video her som muligt. Der er fucking mange mennesker. Jeg ved ikke, hvordan jeg har det, fordi jeg faktisk begyndt at være virkelig dårlig til at være sådan omkring rigtig mange mennesker. Jeg sådan begyndt sådan får det meget fysisk dårligt. Og jeg ved ikke helt, hvorfor. Jeg ved ikke, om det er sådan noget med, at jeg ved ikke helt, hvordan det lige har udviklet sig på nogen som helst måde. Det er i hvert fald bare lidt irriterende, kan jeg godt mærke. Jeg stod i kø måske sådan noget 10 minutter kvarter, så det gik faktisk ret hurtigt heldigvis. Jeg vil stå lige nu sådan inde i deres sådan frontparti. Jeg har holdt min jakke på, fordi jeg var mega lang kø til garderoben. I må ikke gå ud af den her vlog, bare fordi jeg er på et museum, okay? Jeg lover, det nok skal blive sjovt. Folk går ud af vlogs, når man ligesom er på et museum, fordi folk er sådan, åh, det er kedeligt at være på museum. Jeg synes, det er hyggeligt, og især, man ligesom kan bruge noget tid herinde. Chill lidt rundt. Ej, det er så akavet. Jeg har det så max. Prøv lige at se, hvor kæmpe stort det her der. Der er der også, wow, this is beautiful. Og så lad os se, om vi kan finde nogle populære malerier herinde. Jeg føler i hvert fald, der burde være nogle sådan ret kendte malerier herinde. Det er et ret stort museum og ret populært. Så der er altså lige en dame, som der har stoppet mig og sagt, at jeg ikke må filme, altså om jeg havde tilladelse til at filme herinde. Så jeg sagde bare, at det havde jeg. Og så sagde hun sådan, hvor er dit badge henne? Så jeg sådan, jeg har ikke fået noget badge. Så hun sådan, okay, fint nok. Så man skal åbenbart have tilladelse til at filme herinde. Så jeg er sådan lidt halvbange for sådan at gå og filme sådan virkelig højlydt herinde. Så det er lidt kaotisk, kan jeg godt mærke. Nu må jeg håbe, jeg ikke bliver stoppet af en random kvinde herinde, der siger, at jeg ikke må filme mere, og jeg så bliver smidt ud, hvis ikke. Så der er drama. Nu filmer vi lidt mere skjult. Lige nu, der står vi altså på toppen. I kan lige hurtigt prøve at få et lille overview af, hvordan det ser ud, fordi det er faktisk virkelig, virkelig, virkelig flot at se hele heroppefra. Jeg er helt oppe på 5. etage, hvis det ikke lige der fandtes en 5. etage her, faktisk, hvis jeg er helt ærlig. I kan lige se en gang. Var der ikke pænt? Nu skal jeg ned igen, kan jeg godt mærke. Det var lidt scary. Der er simpelthen et ur, hvor man kan se ned gennem til Chardon de Tuileries, hvor Louvre også ligger. Og folk har virkelig respekt for, at folk har taget billeder, fordi det er sådan noget en af gangen her. En af fucking gangen.
Der er virkelig dårligt lys lige her, men jeg vil bare lade dig fortælle en lille baghistorie. Fordi jeg ved, at Musée d'Orsay har nogle danske kunstværker her, faktisk. Så jeg har lige været nede og spørge en virkelig sød sådan medarbejder, og jeg ved, at Hammershøj er her. Jeg vil bare lige op og se, at det skandinaviske område, som er heroppe. Og det er bare en masse sådan, hvad hedder det, stole. Det er meget sådan noget her, og jeg ved ikke, om det er bare sådan noget, som Skandinavien er virkelig populært for. Vores træværk, hvilket jo er sygt fedt at være kendt for. Men jeg vil bare ligesom ikke kunne finde noget dansk. Dansk. Danmark har lavet en ret populær stol. Johan Borgersen. Oslo, det er fucking løgn. Vi har så fundet en helt glasvindue med Georg Jensen og Mogens Balling. Fra Danmark i begge to. Sindssygt. Se. Georg Jensen, ham kender vi i hvert fald, føler jeg. Og Mogens Balling føler også, man har hørt lidt om. Og her der har vi altså også noget Royal Copenhagen og Niels Hansen Jacobsen. Man kan også noget Royal Copenhagen. Jeg føler bare, det er vildt grineren sådan at se, du ved, lille land som Danmark, hvor impactful vi nogle gange har været på keramik. Så skal vi altså ned nedenunder og finde Hammershøj-malerierne. Jeg tror vi også, vi har nogle maler. Jeg føler også, at det ikke er sådan, der er lavet keramik, men vi skal i hvert fald ned og finde Hammershøj-malerierne nu. Vi har altså fundet det første Hammershøj-maleri. Københavns Strandgade 30, men det er bare et flot maleri. Meget dansk, føler jeg. Mig der sådan der overvejer, at man lige sådan der skulle flexe, man fra Danmark til de andre, og sådan, did you know he's from Denmark? Det er sådan typisk dansk ting at gøre, når man ser noget dansk på sådan noget her stort. Nej, sådan, jeg synes bare, det er sejt at være dansker. Vi har fundet det, når man tog maleri af William Hammershøi. Meget dansk også, føler jeg. Jeg visker, for det er ret stille lejen, føler jeg. Og det er det akad. Jeg står altså lige nu i et hemmeligt hjørne, som man ikke kan se, at jeg står og filmer. Men Edvard Munch Expedition er jo her, og jeg tænker, om vi ikke også lige skal hoppe ind og se det. Jeg håber ikke, der er så langt kø. Jeg håber, at jeg skal komme ind gratis nu, hvor jeg er mellem 18 og 25. Lad os hoppe derhen, men lad os hoppe ned og se på det. Og så efter det tænker jeg, at vi først skal ud af den her dør her. Jeg synes også, jeg har været her meget. Jeg må ærligt sige, at jeg er meget skuffet. Jeg havde forventet, at jeg skulle se skriget, det originale skrig, alt var godt. Jeg er forresten kommet ud af Musée d'Orsay, fordi nu er jeg sur. Jeg er faktisk virkelig skuffet. De kan simpelthen ikke reklamere med, at de har en Edvard Munch Expedition, uden at have skriget som hans mest ikoniske maleri. Det var der engang. It was gone, it was out of the door, it was... Det originale skrig, det hænger altså i Oslo på et eller andet random museum, jeg er lidt ligeglad med, fordi jeg faktisk havde håbet på, at jeg skulle se det nu. Jeg er lige nu i Chandon de Tuileries. Meget, meget smukt. Og det ligner lidt, at jeg skider, fordi jeg sidder i skovskiderstilling. Yellers. Jeg siger bare, at jeg er fucking skuffet, okay? Jeg er virkelig fucking sur, og jeg kan ikke forklare det nok gange, okay? Nu har jeg brug for at kigge på noget godt, og det er flot tøj, som jeg ikke har råd til. Jeg står altså lige nu inde i Moskinos prøverum. Blæseren den var alt for lille. Det kommer ikke til at ske. Altså blæseren den sad jo meget oppe, og hvis jeg virkelig skal betale så mange penge for et suit, så kommer det ikke til at være, hvis blæseren ikke sidder godt. Og sådan det er bare. Og de prøvede virkelig at sælge mig den. Men det kommer ikke til at ske her, sådan er Theodor. Jeg hopper ud af butikken nu. De prøvede virkelig, og de var sådan, vil du ikke have en sweater, eller vil du ikke have et par solbriller? Jeg var sådan, nej. Der var et hotel lige ved siden af, hvor der så sygt mange sådan unge. Det begynder at regne her i Paris. Sådan drypregn. Så derfor så skal jeg altså bare hjem af nu. Gider ikke at være i regn. Det er altså status, jeg kommer hen til Concorde-pladsen lige om lidt, og jeg bor heldigvis 10 minutter væk derfra, så det er ikke fordi, det er verdens længste sådan tur, jeg lige skal gå faktisk i det her halvregn vejr her. Men mit hår, det begynder at blive ødelagt, min makeup, og det kan jeg godt mærke. Det gider jeg ikke. Yay! Det her vejr her, det er ikke muset. Og for at mit kamera ikke skal blive for vådt, så ryger I sgu ned i min taske, gør I. Og kan det nogle gange, så vil jeg faktisk bare ønske, at man var rig, fordi så kunne man købe alle de ting, man havde lyst til. Sådan er det altså ikke lige, at det er sådan, det fungerer nogle gange. Prøv forresten også lige at se en virkelig hyggelig og lille smuk gade, der jeg bor på. Og det regner. Nu er det begyndt at regne meget her i Paris, hvilket ikke er dejligt. Yay! Husket. Går turen altså bare op til 6. etage. Juhu! Jeg har bare lært, at man bare skal tage 2 skridt ad gangen. Så går det lidt hurtigere. Og så tænker man ikke så meget over det. Er det virkelig hårdt? Home.
Puh, hvad? Nu ligger vi alle i sengen, og klokken den er 17, og jeg har ikke fået frokost, så måske jeg lige burde lave mig lidt frokost. Jeg har lige noget spaghetti og noget parmesan, jeg lige kan bikse sammen. Så må jeg lige noget trække vejret først. Så står vi sgu i køkkenet, og jeg er gang med at koge pasta, eller jeg er i gang med at koge vandet, men det tager lige 8000 år åbenbart. Det tager sikkert lige et kvarter, for det her vand her, det skal varme op. Men ellers er jeg faktisk gang med at se lige nu en ret spændende debat omkring det at være en mand. Vejes YouTube-kanal, ligesom sådan har lagt den op. Det er altså den her debat her, og den er spændende indtil videre. Jeg glæder mig lidt til sådan, til de sådan kommer 100% ind i selve diskussionen. Så bliver der sgu kogt pasta! Okay, vi ligger her i sengen stadigvæk. Jeg har lige fået snakket med Christine, og lige nu der ligger jeg altså og ser The Voice sæson 21, der hvor Ariana Grande, hun er judge på en eller anden random hjemmeside. Og har jeg fået spist min mad. Lige nu, der drikker jeg noget water. Så her ligger jeg lige nu. Træt. Hej allesammen. Jeg har nu hoppet mit badekar. Og det er jeg meget glad for. Det havde virkelig brug for efter en lang dag. Derfor tænker jeg også, at jeg vil afslutte den her vlog i badekarret. Så jeg vil bare gerne sige tusind tak, fordi I gør også med den her video her. Hvis I gør det i forvejen, så husk at like og kommentar. Hej.